Skibet Clipper Lis er i gang med at hive ankeret op og sejle den sidste etape af sin tur til Sverige. Hun er lastet med varer til stålindustrien. Uden sømænd, som dem der arbejder på Clipper Lis, ville vi ikke kunne få varer og råstoffer rundt i verden. Vi vil gerne invitere dig ombord på skibet, så du kan lære mere om hverdagen for de sømænd, der rent faktisk får verdenshandlen til at fungere. Velkommen ombord. Nu forlader Clipper Lis havet og sejler ind i den svenske skærgård. På styrbord side, bag ved klipperne, ligger den gamle havneby Marstrand. Foran venter 4 timers sejlads i en tåget labyrint af klipper og fjorde. Clipper Lis er 170 meter langt og 27 meter bredt, så indsejling er krævende. På sit smalleste sted er fjorden kun lidt over 300 meter bred. Clipper Lis har taget en lods ombord. Lodsen har et godt kendskab til de lokale farvande og guider skibet igennem. Modsat hvad de fleste nok tror, så er kaptajnen normalt ikke på broen, men det ændrer sig, når der er lods. Selvom lodsen har lokalkendskabet, så er det stadig kaptajn Alexander Markov, der har det endelige ansvar, hvis der går noget galt. Derfor bliver alle ordre sagt højt og gentaget af den sømand, der står ved roret. Lad os lige lytte lidt til stemningen på broen. Nu er Clipper Lis nået til Uddevallabroen, og havnen er tæt på. Hvis du har kørt på motorvej E6 mod Oslo, har du sikkert kørt over den her bro. Der er cirka 40 meter fra hvor du står og op til selve broen. Nu er vi kommet rigtig tæt på havnen. Der ligger 2 slæbebåde og venter på Clipper Lis. De er fra det danske firma Svitzer, og deres opgave er at skubbe skibet sidelæns ind til kajen. Clipper Lis har kun en skrue agter, og hun kan ikke sejle sidelæns, så der er brug for slæbebådene, når hun skal manøvrere ind til kaj. Kaptajn Markov og den svenske lods er gået ud på broens vinge for at sikre, at skibet bliver ført ordentligt ind til kaj. Du kan se, hvordan en af slæbebådene skubber ude i stævnen. Endelig er rejsen forbi. Clipper Lis begyndte i Haifa i Israel og er endt i Uddevalla i Sverige efter en rejse på over 7.000 km. Men det betyder ikke, at arbejdet er slut for sømændene. Snarere tværtimod. Det er en travl tid, når skibet ligger i havn. Allerede mens besætningen fortøjer skibet, kommer de første biler kørende langs kajen. Det er besøgende fra rederiet og inspektører, der skal kontrollere skibets kraner, ballasttanke og sikkerhedsudstyr. Så der er stadig meget at lave, selvom skibet ikke sejler. Nu har Clipper Lis åbnet for lastrummene. Dernede ligger 27.000 tons krommalm, fordelt i 5 lastrum. Det er enorme tal. Lastens vægt svarer til 27 millioner pakker ris, eller 150 blåhvaler, eller hvad med 242 millioner iPhones. Krom er et metal, og rustfrit stål indeholder 12% krom, så dette bliver en gang til rustfrit stål, som igen kommer til at indgå i brødristere, cykler, køkkenknive og en masse andre ting. De 20 sømænd ombord med hver deres arbejdsområde er en lille del af en stor varekæde, som giver os alle de råvarer og ressourcer, vi har brug for. Vi står af i denne her havn, men Clipper Lis sejler videre. Næste stop for Clipper Lis er Litauen, og derefter skal skibet til Venezuela med lasten fuld af kunstgødning.